Ja, næste. Oh my god. Og det var ikke engang god en. Giv mig en ny højre midter. Så er jeg tilfreds egentlig. Kom nu, giv mig noget godt. Det er en højre bak. Ej, så tager jeg Phil Foden. Sådan der. Jeg kan overhovedet ikke få ned af noget. Nå, hvad så? Nå, okay, fint. Bingo. Så jeg vil sygt gerne have Maradona, men jeg ved ikke om 96, men jeg ved ikke om han er i draft. Hvis der er nogen, der ved det, så skriv det i kommentarfeltet. Og følg mig på Instagram på resten. Det var dårligt. Nå. Ja, jeg tror, jeg trykker fortsæt. Træner. Jeg tror, jeg tager en argentinsk. Nå, hvad sagde? Ja, det er et godt hold.